Ja, jeg havde haft lyst til at være i Sydkorea i rigtig lang tid, og jeg var meget spændt på at komme der. Jeg hørte, det skulle være rigtig fedt. Ja, det kan du tro, jeg havde. Ja. For det første så ved jeg jo, at det er et forfærdeligt regime. Mm-hmm. Så vi var rimelig scared for, at vi skulle gøre noget forkert. Så fordommene var sådan noget med, man bliver garanteret arresteret for ingenting, hvis bare man kommer til at træde forkert. Fordommene var også, at så folk ville være mega interesserede i, hvad vi kom med, fordi at de har det helvede til. Og så tænkte vi rigtig meget på, at Nordkorea, det er sådan et sted, hvor folk de bliver skudt for et godt ord. De er befolkningen. Cirka sådan noget, ikke? Ja, det var meget dejligt. Jeg var i Seoul, som var hovedstaden af Sydkorea, og den største by, har jeg hørt. Og det virkede meget som København, bare helt anderledes. Det var jo en helt anden del af verden, så de opførte sig helt anderledes. Så jeg var der, og det føltes lidt som om jeg var i København, men det var en slags drømmeversion af København, hvor alting var anderledes. Og så var jeg også på Jeju Island, hvor det er lidt sådan Hawaii-agtigt, så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Og måden vi fik grebet turen an, det var, at vi lavede turen med Mikkel Running Club, som jeg jo var leder for, stadigvæk er. Så derfor kunne folk købe en tur, hvor vi skulle over og løbe enten halvmarathon eller marathon i hovedstaden Pyongyang. Så vi skulle derover, fordi at Mikkel, det er jo et bryggeri, så vi skulle over og brygge en øl. Det var meningen, eller vi skulle i hvert fald besøge, fordi man kan ikke bare tage over, så vi skulle besøge det store bryggeri derovre, som hedder Taedonggang, for at lave en kontakt. Inden vi skulle afsted, så skulle man have en dag i Beijing, hvor man blev briefet om, hvad man må og hvad man ikke må. Nej, alle havde det meget godt. Altså, jeg kunne mærke, at der blev arbejdet hårdt i dem, jeg så, der arbejdede, men jeg kunne også mærke, at dem, der arbejdede, de havde det godt med deres arbejde, og de var glade for at arbejde. Det er jo sådan, og det var egentlig også en fordom, vi havde, eller en forestilling, noget vi havde hørt, at de sådan stager, de iscenesætter tingene, så vi som turister skal tro, at det er et fedt sted. Når man kørte ud af hovedstaden Pyongyang, som er meget flot og sådan pæn, så stoppede vejene med at være veje, så var det bare sådan nogle grusveje, man kørte på. Men man kunne se, at de levede af ingenting, og når vi så kom ud på landet, det var den ene ting, så blev vi vist sådan nogle historiske steder også, fordi det har været Genghis Khan og sådan noget helt i gamle dage har jo reageret der. Så det så vi, sådan nogle seværdigheder. Men så kunne man se byerne bagved. Det var helt smadret blikskuer eller sådan noget selvleret noget, de boede i. Det var helvede på jord. Og det, de spiser mest i Nordkorea, hvis ikke de spiser jordsuppe, så spiser de hunde, altså vilde hunde, som man slagter og spiser for at få noget protein, for at få noget kød. Så rigtig tarvelige forhold, altså forfærdeligt. Ja, altså jeg tog op til den grænsen mellem Sydkorea og Nordkorea, og der var jeg på sådan en tur derop, og så var det meget strengt, at jeg slet ikke tage nogle billeder af det, som jeg synes var rigtig ærgerligt, fordi jeg havde ønsket at tage nogle billeder ved Nordkorea. Altså noget jeg synes, som jeg var egentlig ikke så overrasket over, for jeg havde godt læst om det, det var at de har, den store leder, der er der nu, han er den tredje leder, siden landet blev skabt. Og de har sådan inde i centrum af byen, der står der sådan to meget store bronzestatuer, altså virkelig store bronzestatuer af den første leder og den anden leder. Når lederen var det lov, at man måtte kun kigge på de statuer, hvis man havde slips på. Man skulle have slips på, og så skulle man have blomster med, som man skulle lægge foran dem. Eller? Ja, altså jeg var på den der tur til grænsen mellem Nordkorea og Sydkorea, som jeg havde, og så på hele den tur, så var jeg selvfølgelig lidt bange for, at der ville gå noget galt, men
Da vi skulle derop, så havde mig og min far, vi havde glemt vores pas, og det skal man simpelthen have for at komme ind i den der demilitariserede zone, som de har deroppe. Og så kommer der super store militærfyre ind på bussen, og de tjekker alles pas, og så kommer de til os, og så bliver vi sgu lige lidt bange, fordi hvis vi var nordkoreanske agenter, som ikke lige ligner nordkoreanske agenter, så ville det jo give mening, at vi ikke havde vores pas med, men vi viste dem bare vores sygesikringskort, og så sagde de, at det var okay. Ja, der var et tidspunkt, og det var faktisk første aften, hvor vi var ankommet til Nordkorea. Vi blev indlogeret på det der hotel, og de havde sådan, så man ikke keder sig, når man er spærret inde på et hotel, så var der nogle sjove ting, man kunne lave. Man kunne for eksempel spille bordtennis, eller man kunne bowle, eller man kunne synge karaoke. Og vi spillede så 2 mod 1, og vi fik spillet os varme, og så manglede jeg jo en makker, og så spurgte jeg, om hun spillede bordtennis. Meget ydmygt. Og så vinder vi, hende og jeg, kampen, og da i gamle dage, da jeg gik til bordtennis, og det har jeg ikke gjort så længe, men når man så vinder, eller vinder sådan dobbelt, så slår man lige battene sammen, sådan her, prøv at give mig din hånd, så slår et bat i, så giver man lige sådan ordentligt ind der. Og det gjorde jeg så med hende, og så råbte hun bare, NÅ! Sådan helt vildt. Så tænkte jeg, nej, nu har jeg slået hende, og hun var ikke forberedt på det, og nu har jeg slået en nordkoreaner. Så stod vi bare og kiggede på de der kameraer og tænkte, hvornår kommer de? Men de kom ikke. Ja, jeg vil meget gerne besøge Sydkorea igen. Nu var det i sammenhæng med, at jeg også tog til Japan, og så brugte jeg så mere tid i Japan, men jeg kunne altså bedst lide Sydkorea. Og jeg kan ikke lade være med at være lidt fristet af, at jeg måske skulle afsted igen. Fordi at, da man kom hjem fra det der sted, så er der mange tanker, jeg har gjort mig siden. Virkelig mange tanker. Spændende. Ens og anderledes. Uhyggeligt. Vanvittigt. Spændende.